Hej og velkommen til vores tutorial for Excel. Vi viser jer, hvordan man adderer, finder procenter og forskellige diagrammer i Excel. Til at starte med skal vi lægge de her tre tal sammen. Gør vi ved at skrive lige meget, og så trykker vi. Så det vi beder den til at gøre, det er plus. Så trykker vi plus, så trykker vi det sidste, trykker bare enter, så har vi sum. Og hvis man nu ikke gider at skrive det for de andre kolonner, så kan man simpelthen bare trække den ned, og så kopiere den det hele. Nu skal vi så finde procenten af 702. Hvor mange procent det er? 2893. Det vi gør er, vi er sikre på at den står procent heroppe. Så skriver vi så lige med igen, så trykker vi her. Dividertegn, så trykker vi her, så bare enter, så har vi procenten. Hvis du så vil kopiere den som det andet, så kan man ikke bare gøre sådan her, eftersom den kopierer ned og tager tomme felter. Det kan vi slet igen. Så det man gør, er at du går trykker her. Så skal du så isolere dollartegn rundt om i'et. Så kan du enter igen. Og nu kan du så kopiere den så meget du vil. Okay, så nu vil vi gerne lave en diagrammer, altså en funktionsgrafik, og jeg vil gerne lave en søjle og en cirkeldiagram. Hvordan vi vil lave et søjlediagram, så markerer vi herfra, og så markerer vi alt det vi gerne vil have af værdierne. Vi vil ikke have summen, hvor det er irrelevant, for vi vil gerne sammenligne de forskellige værdier lige her. Så vi går ind på indsæt, trykker på en søjle, så jeg vil bruge den første søjlediagram, og det er den der bliver bedst. Og så her der kan vi så se de forskellige byer, og hvor meget de sælger i forhold til hinanden. Det eneste grund, hvorfor jeg har valgt den her, det er, hvor de er meget gode til at sammenligne hinanden i forhold til månederne. Og så det næste, vi gør nu vil vi sammenligne procenterne. Procenterne er meget gode til at sammenligne, hvis du bruger et cirkeldiagram. Et cirkeldiagram viser, at procenterne er meget godt sammenlignet til hinanden, og hvordan vi kan forholde til hinanden. Og det synes jeg, vi gør. Så det gør sådan, at vi får dem væk fra hinanden, fordi så kan vi se, hvor stor fuld det er. Nu kan du se, der er ikke procenter på den her DSC-diagram endnu. Så du kan gå herop i diagrammet, og der kan du trykke dit visse antal procenter ind. Der er alle mulige forskellige metoder, hvor du selv kan vælge, hvad du vil skrive ind. Og nu tager vi bare den mest tydelige og basic ind, og vi tager den her. Her der kan I så se 1, 2, 3. Det er så noget, I kan lege med, når det endelig er. Men her der kan I så se procenterne på de forskellige billeder. Og det er en sammenligning af, hvor meget vi er solgt i alt i sammenligning med summen. Og det er sådan set det, vi kan se i diagrammer, og det er sådan, at I skal lave procenter og sammenligninger. Der er mange forskellige måder at lave diagrammer på, og I kan bare lege med dem igennem den tid her, og jeg håber det her det hjælper jer rigtig meget igennem jeres tid i Excel. Og vi håber så, at I kommer til at udnytte det her program i jeres fremtid til eksamenerne osv. Fortsæt en god dag. Så